Oscar 0452. And Sige det lige igen. this is Oscar 0452. And I'm gonna do the banana Sprite challenge because I'm fucking awesome. One banana. Det er det simpelthen ikke, det gør. One banana. It's a pretty good banana. Han skal spise Først, 2 bananer, og så bagefter drikke 2 dåser Sprite. Jeg håber, vi har Sprite, og så rigtig meget. Faster. Can do it faster. Ej, I skal kraftedeme ikke. Vent til han. Nej, ikke åbne den endnu. Tung sig nu. Det er fint, det er fint. Prøv at åbne den anden og gør den klar. Begge to. Altså, jeg gider ikke spise den, der ligger på jorden også. Lad være. Nej, det kan nej. Belles! Belles! Jo, altså, jeg selv, der ville det her. Jeg har ikke noget at gøre med det. Kom så, Bell! Det er altså plat, det her. Det virker ikke. Og næste. Yes, sir. Kom så hurtigt. Du kommer snart. Jeg føler mig sådan lidt... Kom så! Det kommer snart. Du er dækning med. Nej, jeg tror sgu ikke, jeg skulle have det. Jeg vil lige vente lidt faktisk. Han er lige ved at starte. Du skal lige ned med. Ja, det. I like Sprite. Det er fordi, der mangler noget banan. Fucking homoer, mand. Så må jeg ikke kunne klare det her også, mand. Jo. Nej, prøv at blive penge tilbage. Bare så gå ind. Magnus, kig. Magnus går, eller Oscar, gå og kig på den der lort der. Og så forestil dig den inde i din mund, så må man tykker på den. Der, forestil dig, der er nogen, der er trådt i den. Forestil dig den der inde i din mund. Mm,